til Tanja og Emilie. I dag skal vi have lavet et elektrisk kredsløb. Vi har derfor et multimeter, en dværgfatning og en pære, en afbryder og en masse ledninger. Kom tættere på. Vi har nemlig også en strømforsyning. Godt. Det vi skal have gjort her, det er, at vi gerne vil måle ampere med vores multimeter. Og derfor skal vi have sat den ind på kredsløb. Det vi gør er, vi bruger hjemmestrøm. Derfor, du kan se her, den her det sorte hul her på multimeteret, der skal altid være en ledning i. Så den sætter vi med det samme. Godt så. Vi skal finde ud af, om vi skal måle den med 10 ampere, eller med den anden, som er mindre, ikke også? Så vi prøver med 10. Godt. Det der sker nu, det er, at vi så sætter den direkte til, fordi det må man gerne, når det er ampere. Og så sætter vi den her. Sådan. Og den her over i den anden side af strømforsyningen. Så tænder vi. Og nu kan vi se, nu tænder den. Nu vil vi prøve at tænde. Og fordi den står på 10, så skal vi have tændt den på 10. Se, det er næsten, du kan se. Nu kommer den ned, den falder lidt. Deromkring. Det er det samme, som der står her. Cirka. Og så ruller man. Goddag og velkommen til Fysik og Kemi med Emilie og Tanja. I dag skal vi have fundet ud af, hvordan man måler volt i et multimeter. Og det vi gør her, det er, at vi har en dværgfatning med en pære, som kan lyse. Har vi en afbryder, og selvfølgelig et multimeter. Og hvis du kommer tættere på her engang, så kan du også se vores helt egen strømforsyning. Vi har selvfølgelig også en masse ledninger, for det går ikke at lave et kredsløb uden ledninger. Det der skal ske her, det er, at vi sætter det her til, så den virker, når man trykker på kontakten. Når man trykker på kontakten, så vil pæren altså lyse. Ja, det er et ganske simpelt kredsløb, som der bliver visket her fra min kameramand. Godt. Det der er med voltmeter, det er, at de ikke må sættes direkte ind i et kredsløb. Derfor sætter vi det på sit eget lille kredsløb. Og som jeg sagde før, da det var ampere, så skal den her sorte dimseledut-hul her, den skal der altid være en ledning i. Så vi skynder os at sætte en ledning ind i hullet, hvis I forstår sådan en. Og så sætter vi også en her. Og eftersom at de her to huller herovre bliver brugt til at måle ampere, så sætter vi den jo selvfølgelig i den, hvor der skal måles for. Så nu skal jeg lige sørge for, at der ikke er noget, der kommer til skade. Så vi sætter den her. Lige præcis. Nu, når jeg trykker på kontakten, så vil pæren lyse. Vi vil nu tænde for vores multimeter. Den skal være på DCV, fordi at det er altså DC for jævnstrøm. Hvis det var AC, altså vekselstrøm, så skulle den være den. Så det der sker nu, det er, når jeg trykker på kontakten, så vil det her stige, og så vil den blive cirka det samme, som der står heroppe. Så nu stiger den ellers. Du kan se her, nu er den næsten på 6, og her er den også på 6, hvis du kigger der. Og det er altså sådan, man måler volt i et ganske simpelt kredsløb med multimeter.